Velkommen til banen. Enisbanen. Det er hvad flugt? En prægtigt bulibukser. Det var ikke med vilje. Nå. Okay, det var ikke mig, du skulle tage. Ui. Åh nej, så er der bare gay. Wow. Nej, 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 det sagde du. Det er rigtigt nok. Jamen, du sagde ikke åh nej inden. Hallo. Uanset om det var et heterovåben eller et gayvåben, vil jeg også sige, åh nej. Jamen, det er også fordi mappet, ikke? En stor lyserød enig i det. Det er ikke gang. Det er ikke engang liv. Men jeg får den ikke over, jeg er den ikke nu, jo. Nej da. Location til Alternativets næste firmafest. Det er super. Okay, så kører vi tænker, hvad jeg over, ellers går det galt. Ellers går det galt. Åh, okay, det gør det. Duna, vi ses. Okay. Nej, nej, Duna. Okay, den Biduna, der har... Kan du huske, at vi var på hold sammen? Hvad sker der, hvis jeg bare skyder direkte op i den der kor? Så flyver den bare lige direkte op. Den røg med, ud med samme vinkel, som den kommer ind til. Hvis du kører lidt tilbage, for eksempel. Hvad med hjælp om, gode? Vi er på hold sammen, din flunk. Vi er på hold sammen. Ja, vi var lige før, gode. Nu kæft. Jeg forstår ikke, hvorfor den, der er i højest level, og den, der er i tredje højest level. Det giver ikke min. Altså, så du vil gerne have, at vi blander hold? Er det det, du siger? Jeg siger bare, at næst højest og tredje højest burde ligesom gå sammen. Hvorfor skader det der mig? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg kunne godt lide det. Okay, hvad er det der? Kunne du bruge jeres lort? Ej, okay, det der er også en tisser. Den tisser på os. Okay, jeg fornemmer, at jeg bliver nødt til at køre lidt op ad bjerget. Enisen har et svær nu. Det skulle ikke være... Nej, men altså, også bare rund kugle, og så bare... Det skulle ikke være meget længere, den der, så... Ej, okay, det er godt nok en tøndøjn, altså. Ved I hvad? Jeg prøver sgu noget her. Godt. Doing! Okay, så skyd den dog over! Jamen, jeg troede, jeg ville eksperimentere med min boundary. Oh. Du skal da ikke eksperimentere, når du er ved at tabe. Vi er lige gået i gang, Koba. Du har ikke ramt mig endnu. Du har ved at ramme mig. Der er ikke noget, der er blevet ramt. Hvorfor skal du... Hvad? Hvordan kan du kravle traction! Op? Traction! What? Hvad er der for fucking Donkey Kong eller hvad? Det var ulækkert. Hvad hed den der fucking abe på træet? King Kong? King Kong, Donkey Kong, King Kong. Jeg rammer ikke, så det er lige meget. Skyd ham ned. Så er der liv. Jeg tager det. Jeg synes, jeg er en atombombe, så kan jeg bare lige... Åh, det kunne være lækkert, hvis vi fik en nuke. Ja. Du har nukes? Ja, også det, Nufi. Du sender bare. Men er du sikker på, at du skal tit hovedet op over den? Nej, jeg bliver stående her. Jeg skal lige have den i en øjeblik. Der er vind på. Ja, der er ikke meget vind. To vind, din. Kom og vind med til sammensat. Nej! Jeg får liv! Ja, tak. Hvis det var dit formål i livet, ikke? Så var det mit liv på formålet. Nej, det hvorfor, er det bedre. Hvorfor får I sådan nogen der? Det er sgu da ikke godt. Nå jo, den lille person. Kova, du... Kova, fuck off! Kova, du slog slet ikke det andet, vel? Det var, nej, jeg overhovedet ikke. Du er idiot. Du er kæmpestor idiot. Du hvorfor? Er dum, jeg havde jo travlt. Jeg over den der ud af mappet. Hvad? Mand. Jeg kan godt skyde op over mappet, ikke? Over jo. Ja. Nej, sagtens. Jeg håber lidt, jeg rammer ind i portalen, ellers så er det rimelig ligegyldigt skud. Så skyder du bare efter det. Jamen, de rammer ikke dem, hvis jeg rammer. Team kill. Og super synd for damage, det der, synes jeg. Ja. Meget ondt. Jeg skadede ingenting, hvis det gør jeg glad. Jeg skadede det, synes jeg. Eller sådan noget. Jeg kan ikke se, hvor meget skade, fordi du står i fejl på. Tryk tabulator. Åh, ja. Ej, hvad har vi sagt til dig om at sige tabulator, gode? Tab. Åh, oh, det var god. Bum. Uha, 20 damage. Hvad? Det er en bounty. Det var tæt på, jeg rent faktisk. No. Der er det lige, at man skjold på. Der er lige Bort Wesley, han lige er dækket af nu. Nej, Bort Wesley, ja, nej, der skal også bare lige være sådan en kugle over på den anden side. Så er det helt perfekt. Ja, gå efter Kova. Hvad var det? Ej, hvad laver den store frø? Jeg ved det ikke. Den kommer op igen. Men prøv lige at se, hvis der lige var sådan en cirkel på den anden side. Ja, men vi ved det godt, Nufi. Så I cirklen? Ja, vi så cirklen, Nufi. Den skulle også være på den anden side. Hvad, mener du det? Skulle den have været på den anden side også? Nej. Two balls, Nufi. Two balls. Så er det været klumpe. Ej, men tager du liv? Nej. Vent, gutter, jeg tror jeg går i forsvarsposition. Jeg bygger bjerget. Jeg tager el damage, el duplo. Gutter, jeg bygger bjerget højere.
Okay. Gør det lige, du tør ikke. Nej, det er en digger. Det gør det ligesom lavere. Det er ikke vejen frem. Jeg digger det. Jeg digger dig. No digger. Digge, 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 digge. Nu vi rammer alligevel ikke. Og jeg rammer alligevel. Jeg rammer alt, mand. Jeg rammer Kova. Første skade. Kova, jeg går stille og roligt op ad bjerget, ikke? Det er faktisk ikke stille og roligt. Det er rimelig hæftigt, men du hopper over mig. Det var helt... Okay. Det var fandme worth it, mand. Prøv lige get pwned. 56 damage, mand. Get ponytailed. Ponytailed? Mm, det er når man får sådan en slask med en rød hestehale. Men hvad? Jeg ødelægger bjerget. Lad være med at ramme... Hvem er... Lad være med at ramme mig, jo. Hvad fanden er det der? Det var et våben. Det hedder BFG 3000 eller sådan noget. Det var et våben? Kæft, en idiot. Hvem er idioten? Det er dig, der spørger, hvad det er. Jeg vil stadig både påstå, at Kova er idioten. Wow, Versinge, jeg troede, vi var cool. Det var sidste game. Nå, okay. Tak for lort. Nu rammer jeg ikke noget som helst, man. Åh, tantehjul. Ja, tak. Den er god. Den er god. Det betyder, at de ikke kan ramme mig, så rammer de dem i sin sted. Hvad du er, hvis det skal ramme den på? Nej, det må de ikke. Ram Kova. I tør ikke. Right, det kan godt være, at de kommer til at ramme holdet her, ikke? Jamen, det er fint. Det lyder som en god plan. Jeg synes, du skal... Yes, perfekt. Oh, den er... Oj, bum. Ikke for selv. Du rammer dig selv. Ej, jeg rammer dig selv. Bliv endelig med det gode arbejde. Ej, jeg ramte faktisk også Nufi. Det er ikke så cool. Lad være med det. Ej, to gange. Ej, hvad? Jeg kan ikke komme over her. Ej, nu står jeg på sådan en pind, altså. Hvad fanden gør man her? Det er worth it. Du skyder bare lige op dem, så ryger den bare op i den der. Det er ikke noget problem. Så skal jeg skifte. Du skyder bare genvej. Hvorfor skal du skifte? Han har bare brugt det våben der, Damis. Det er rigtig godt. Du tør ikke, The Mission. Det er værre for mig, The Mission. Og vent, der er 62. Det må stå ret. Okay. Det er ikke nok, det kan ikke godt sige. Det går ud over mig. Så bliver der bare tæppebombe på Beduna og Saki. Hul. Skal lige gribe den der møte. Tag en hjul. Jeg nåede ikke. Det er lidt irriterende. Ja, det er bare lige op, Saki. Jeg kommer til at starte en video. Men det er det jo ikke helt. Den der var måske. Ja, Kova, hvad laver du? Ja, Kova, han skyder, ja, og så Kova, har han et eller andet hack, så han kører. Jeg føler bare, det der er lidt dumt. Den ruller tilbage igen i hovedet på mig selv, tror jeg. Jeg gav kun 22 skade. Lol. Men det var... Alle sammen på Kova. Men det var hookerlet. Det er bare en tyre på Kova. Ej, det er dumt, det der. Jamen, det ender jo med, at der er en af jer, der springer bjerget væk, og de andre så brænder. Så det er jo lige meget. Bare gør, hvad I har lyst til. Gutter, jeg dækker ham ned, skyder sådan lidt under ham. Ja, eller også så kunne I vælge at skyde efter forskellige mennesker, men det er selvfølgelig op til jer. Der er ligesom et sort hul over dig, så vi kan ikke... Ja, I kan skyde hen over det. Ja, Kova, men vi vil faktisk også gerne dræbe ham, der er i fucking level 100 et eller andet. Ja, så kunne der ikke level 100 et eller andet. Der selv har valgt at køre det over det. Åh, det fungerer pis godt, det der! Det var vanvittigt. Vanvittigt. Og jeg kan ikke komme op af bjerget igen. Fortsæt det gode arbejde. Nej. Okay, ved du hvad, hvis det er med den på. Det var fuck. Det i hvert fald. Nej, hvad? Fuck så off, han for hacks? Fucking... Hvordan det bruger fedt, jeg den? Hvad er det fedt, at lige har en hacker med på holdet? Det er jeg glad for. Jeg muted ham. Ej, hvor han kedelig. Hold nu kælder, du er lukket. Hvor er det kedeligt, det der, Kova? Så kan man... Ej, så hvad er det, der brutter? Skid. Hvad er det for noget brut? Førsten. Ups. Der, Kova, nu dræber du også dine teammates, mand. Hold nu op, mand. Så går du efter teammates. Jeg glæder mig bare til nye våben. Ja, vil du gerne dø? Jeg har så dårlig våben. Ja, min våben er virkelig ringe. Får du nye våben? Okay, jeg glemte så fart af. Han glemte til at bruge den af. Man kan også bare kalde på et supply drop, hvis man har lyst. Ja, Kova, hvis man har sådan en. Ja, har I det? Er det nogen af der ikke har en? Nej, det har vi ikke, Kova. Har 0. Vel, Kova. Nej. Fy. Skam dig. Ej, hvor er... Prøv at se, hvordan han sidder og skyder. Han er, i forvejen har han meget bedre ting end os, og så bruger han i old salg lige der til. Jeg synes bare, det var sjovt, jo. Nej, Kova, du skal stoppe, stoppe dig selv. I kan ikke ramme mig. Vent, hvad sker der nu? Jamen, de kommer op igen. Oh. Nej, ikke alle. Okay. Hvad skete der der? Gutter, var det mig, der lige skadede os? Jeg kan ikke lege bjergged. Okay, skal jeg tage den double damage der, eller hvad? Ja, tag double damage. Jeg prøver noget meget, meget, meget,
meget tvivlsomt. Jo, du kan godt... Jeg prøver noget tvivlsomt. Ja, men jeg prøver noget tvivlsomt. Jo, det kan du. Det kan du godt. Direkte ind i bjerget. Jeg synes, det virker lidt tvivlsomt. Jeg tror, det er meget tvivlsomt, det her. Det er våget. Jeg skulle måske have vinklet den lidt anderledes. Det vil jeg gerne indrømme, men den er locked. Jeg føler, at jeg har skadet mit hold lidt for meget. Nå, en god tanke. Altså, hvis må jeg komme med en anbefaling til jer? Nej. Nu kommer han bare der. Kommer han der. I skal lige gå ind og bruge en masse penge på spillet. Man kan ikke købe noget i det her spil. Det I skal gøre, det er, at I skal bare sigte og så skyde. Ved I hvad, I er nogle fucking narhoveder. Ja, jeg kan ikke lide jer. Nu tager han lige sin nuke og gør sådan, så vi ender. Jeg har ikke en nuke endnu. Den der falder os i midten, den er blevet lidt mindre. Kan man få en nuke? Ja. Hvad er det der? What? Det er en tarantula. Okay. Ja, det er jo kun 40. Det er utroligt, at det der kun skal skade 40, når du bare giver... Jamen, det var fordi... Skærmen shaker bare helt vildt. Okay. Jeg ved ikke, hvad det var. Er der nogen af jer, der går efter livet? Nej, ikke mig. Så skyder jeg måske sådan semi efter det. Jeg ved ikke, om jeg rammer. Jeg rammer. Det gjorde du. Jeg rammer ikke noget. Til gengæld fjerner lige toppen. Så er den blevet omskåret, drenge. Du giver Beduna en klipning. Der blev den lige omskåret. Ej, hvorfor? Hvad siger man? Hvorfor ikke? Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Hvorfor ikke? Fordi der er øget chancer for autisme. Det er sådan lidt lægestudie. Jeg ramte. Var det vigtigt? Oh, wow. Er det så ikke risiko? Saki, vil man ikke sige risiko i den? Nej, ikke når det er amerikanere, så har det chance. Hvad er det, jeg er vidne til? Det er vores studie, der er foretaget jo. Vi har lige ramt en masse dejlige målgrupper her. Hvad? Man tror, det er fordi, det har noget med at gøre med smerte, og når man er i det stadie, som spæd. Så lærer de også noget nyt i dag. Boom! Nej! Fuck off! Well. Gå tilbage! Du skal du er ikke velkommen her over hos dem. Nej, eller væk. Gå nu væk. Hvad siger man? Dum bold. Du giver mere skade på os end på dem. Ja, og vi kan lide det, by the way. Jeg mener, hej. Det er altid interessant at spille med Saki. Der kommer altså nogle guldkorn. Det var slet ikke den, jeg troede, jeg brugte. Perfekt den der, ja. Nej, vent. Hvad er det, I laver der? Kappebom. Hvad har jeg nogensinde gjort dig? Jeg troede, det var et andet våben, jeg brugte jo. Nå, okay, så er det okay. Fedt gjort. Super godt, bare fortsætter det gode arbejde. Hvad er spas? Den er god. Den er tilfældig, men den er god. Jeg kan lide den. Den rammer jo ikke en skid. Jo, den gør. Ej, vanvittigt. Jeg skød bananen. Jeg rammer ikke. Ja, du kan lide den, fordi det kræver ikke, at man skal sigte. Hold nu kæft, den rammer der, hvor det er, man sigter hen. Men den flyver bare en mærkelig rute. Overhovedet ikke. Altså, jeg har optegnet penisen. Hvad er det, du ikke forstår? Den flyver i en mærkelig rute, men den vil ramme der, hvor du vil sigte hen normalt. Hvad er det, du ikke forstår, altså nu? Undskyld, mand. Kan I stoppe med at sætte efter mig? Lad mig lige spille 100 timer. Hvor du har hørt... Jeg har ikke spillet det i 100 timer. 106 timer. I har snakket så meget. The Mission prøvede at sige noget lige før, der var ingen, der hørte efter. Vi skal ikke gå efter dem. Okay, The Mission, det er i orden. Skal vi også lige lade The Mission tale, ikke? Undskyld. Men det er, når folk angriber mig, så angriber jeg folk. Gå efter mig hele tiden. Mere efter værstinger. Ja, mere efter. Jeg skal nok gå efter værstinger musen. Jeg forstår ikke, hvorfor vi går efter en af gangen. Hvorfor er det ikke vores taktik? Det er fordi, vi ikke er gode. Vi er dumme. Kill yourself. Wow. Du har det dårligt. Nej, det er fint. Jeg er ikke engang holdets vigtigste brik, så det er lige meget. Nej, det er fint. Det er sådan en kobe kommentar, når han er ved at tabe, og så... Jeg er da ikke ved at tabe. Vi er da en hold. What? Men vi er ved at tabe. Det er da fuldstændig ligegyldigt. Er det bedre, det der, dreng? Ej, hvordan kritter han? Der er en, der kritter mig. Og så kritter han også lige sin egen. Hey, yo. Ah, det var en lucky. Kritte, vitte, vitt, bom, bom. Bommelum, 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 bom, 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 bom. Ej, jeg har lavet en bommel. Jeg rammer ikke nogen andre end Beduna. Nej, hvad? Oj. Hey, party. Jeg mistede 6 liv der. Så 12. Jeg skadede den god 40 lap. Hvad er mini VK? Det er den, der rammer, og så kommer der en masse kugler op, og så lander de ned, og så giver de godt. Nå, den der, som aldrig rammer. Det var den, jeg lige brugte før. Jo, den er voldsomt god. Ja.
Jeg kan godt lide. Shut your whore mouth. Wow, voldsomt. Okay, nu går I altså bare efter værsninger. Jeg skyder altså bare. Jeg har slet ikke sigtet anderledes. Så kører jeg til Demetia. Nej. Gå væk, værsninger. Smut. Skrid. Ad. I skal ikke stå så tæt på hinanden. Nej, men du får også begge to dræbt nu. I skal stå tættere, dreng. Så er der mere varmt. Vi skal helt ind i sindet. Energi genererer... Fucking pingvin, altså. Noget andet. Åh, nej, jeg skyder for langt igen. Hvad er det der? Den er udmærket, faktisk. Åh, det er mini-V. Hvorfor hedder den mini-V? Jeg ved det ikke. Kuma, det skal... Jeg har flying V. Sidder du ikke og læser på Wiki'en hver dag? Nej, jeg gør ej. Gider du lade være? Jeg er ikke klar over, om de har en Wiki. Alle har en Wiki, mand. Der er sikkert Saki-Wiki. Saki-Wiki. Jeg har ikke en Wiki. Okay, I går lidt for meget efter værsninger nu. Hvis I dræber mig nu, så er I altså nogle røvhuller. Nå, okay, så fik vi den. Hvis I dræber værsninger, så er han død. Så indstiller vi den her krig. Jeg synes, vi stopper. Vi stopper nu. Okay, tak fordi I kiggede med. Vi ses. Husk at smidt like, farvel. Husk at stoppe, mens lejen er god. Husk at lege, men stop med god. Det gjorde I så ikke der, men hvis I havde gjort det der, så havde I været nogle røvhuller. Numsehuller. Bananer. Jeg rammer mig selv. Det er super dejligt. To gange pizza. Hvad skal det betyde? Jeg tror, jeg dør snart. What? Nej, to liv. Hvordan kan Kova ikke være død? Wow. Øj, ram den der op, så er der bare monetas til os alle sammen. Nej, I får kun en hver. Wow. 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 Men Kova går efter den. Nej. Det gør han. Okay. Han... Ja, ja, der sætter du så ikke lige holdet. Ja, så rammer du ikke. Jeg gik ikke efter den. Hvorfor ikke? Den havde jo ramt uanset hvad, den der ja, bander. Det ved jeg godt, men jeg tænkte ikke lige over det. Du er da en klods. Major. Bare en klods. Nå, okay. Stor jeg firkant. Jeg skulle have kørt tættere på kanten. Ej, det er skidt det der. Du tager mig tættere på kanten. Her, så tager jeg den her dog. Hvem skal jeg dræbe? Dørklokkeren fra Notre Dame. Jeg skyder efter Kova med noget lort. Børnelokkeren fra Notre Dame er hermed død. What? Hey, jeg fik den! Jeg ved ikke hvordan. Og vi dræbte ikke Kova. Hey, margarine! Luna er død. Ah, okay. Nej, Kova! Hvad? Du fik ikke engang liv. Jo, jeg fik 25 armor, din nød. Men man får ikke liv, man får armor. Du har ikke fået armor på min skærm. Nej. 25. Ingenting. Okay, hvad er det der? Turret mob. Jeg døde jo. Nej, ikke helt. De eksploderer dog. Nå. Au. Så står de bare og nedstiger dem. De står bare og kigger på mig. Nu har du fået armor, Kova. Jamen, det var det, jeg sagde. Så skal du lade være med at lyve for os. Jeg føler, holdet havde mig. Hvad er en counter 4000? Det er opgradering af counter 3000, kan det være på. Ja, okay. Men det lyder meget. Jamen, den skyder bare. Et skud, to skud, tre jamen, skud, fire skud, fem skud sikkert. Åh, oh, nej. Undskyld. Det kunne vi godt lige have koordineret, det der sådan. Kova, er du døde. Jeg, tror, det går. Kova er den dårligste. Prøv at trykke tabulator, så kan I se, at jeg faktisk var den jævnt værste. Jeg trykker ikke tabulator. Så tryk tab. Det gør jeg heller ikke. Kova, du har 0 i liv, mand. Det er sjovt. Gør dig en gives dengang, da Kova kørte op og ned af penisen. Hey. Sliding up and down the pee-pee. Kræftig med tider. Det var rart, kan jeg huske. Det var rigtig gode tider. I kan køre op og tage min våben, hvis I har lyst. Tag mig tilbage. Jeg kan køre det op af. Det er jeg ikke nok til. Jeg forstår ikke, hvorfor I står så tæt, drenge og piger. Fordi de ikke rammer, hero. Jamen, altså lige nu kan vi ikke ramme på grund af den der ting, den er i vej. Okay. De rammer ingenting. Havde jeg stået og kørt længere væk, så havde de ramt. Nej, hvorfor? Der rammer. Okay, er du gal? En bouncy sten? Hvad? Vinden. Vind. Jamen, den gik ned og så op til højre, og så tilbage igen. Du døde igen, Kova. Sådan. Tak. Fortjent, Kova. Jeg synes, I er rigtig onde over for mig. Jeg kan godt lide dig. Usien, den er fucking dårlig. Men den er sgu da skide sjov. Jamen, den... Glocken, den skyder sådan et sted. Bang, bang, bang. Helt præcis. Usien, den er bare all over the place. Ja. Ved du, hvad den ender der nu? Nej. Nej. Hvor er det vigtigt, Bedunsen? Nej. Hansemanse. Nej. Jeg ville gerne have kørt op. Jeg kunne have brugt et vanvittigt våben. Var det ikke noget med, der var noget, der var vigtigt? Eller hvad var det, Kora? Hvad? Nå. Nå, jo, ja, hvor jeg ikke fik lov til at snakke færdig. Det er fuldstændig ligegyldigt.
Kan du lide den? Ja, det er bare lækkert, det gør. Gutter, vi skal klare det her, man. Come on, boys! Kan du lade det lige ved, Du vil være med at råbe, så du piger. Nu kan jeg tage lige ud. Jeg er en pige. I hørte det her først. Nej, det gjorde de først. Nej! Hvor er det vigtigt, det der, drenge? Nej. En pinata skader alligevel ikke noget, så det er lige meget. Okay, Damien, hvad er planen? Skal jeg køre ned til ham? Ja, jeg har altså en masse gode skud, drenge. Jeg har en masse gode skud. Det bliver en, det bliver næste runde. Hvis ikke du er død inden. Det er jeg ikke. De to kan jo ikke ramme, mand. Wow. Okay. Har I en earthquake, fordi så er han død? Han er færdig. Hvad siger du? Om earthquake? Jørskæld. Men man dræber ikke med en earthquake. Det kan man da godt. Man kan ikke dræbe med earthquake. Jamen det fandt jeg da ud af senere, man godt kunne. Jeg blev da dræbt på den mest ydmygende måde. Nej, jeg rammer ikke engang. Jamen det har jeg da fundet ud af. Kora, troede du virkelig ikke, man kunne? Ja. Hvad? Vi har bare sådan altid, der været sådan en gentleman rule. Er man ikke jo? Ja. Jamen det er da fucking ydmygende at blive dræbt med en earthquake, men jeg kan lide det nu. Jeg har ikke earthquake. Har du earthquake? Ja, det har du. Men det kan man dræbe med en øk? Åbenbart. Jamen det troede jeg. Jeg har seriøst hele mit liv troet, man ikke kunne. Men det kan man åbenbart godt. Hele dit lange liv i det her. Au. Hvorfor er det, I skal være nedladende overfor mig? Hvorfor er det, vi skal... Kom så, Damis. 15 armor. Altså, du dør alligevel. Pepper, det giver alligevel kun sådan 20 i skade. Kom ind og hygge. Jeg har lige set Pepper. Nej, heller ikke mig før i dag. Det kan være, du dræber dig selv. Hvis der er TP, er du lige så snart, du rammer den? Ja. Man kan godt ramme sig selv. Det gør man hovedsageligt, fordi man... Åh, gør det. Gør det. Jeg TP'er. Er I klar? Yes. Gør det. Men du kommer ikke til at dræbe dig selv med det våben, du har der. Nej, det håber jeg heller ikke. Nej, det skal jeg. Nå, det var ikke det, du gik efter. Wow. Godt ramt. Nej, så bounce den bare ud, mand. Åh, det er lidt sjovt alligevel. Hvor tror jeg, at Edel, men nu bouncer det ikke ud. Og ja, han går stille og roligt efter livet. Livstagende Saki. Dreng, hvorfor kan jeg ikke rykke min kamp over? Fordi han tager livet af alle. Fordi du er død. Der står 0 ud for dig, mand. 0 i liv. 0 i liv. Lululululul. Hvad jeg tænker, hvorfor er det, du ikke skyder mere? Ej. Den slange der. Den er... Den er altid... Man kan skade rigtig godt med den. Bare altid lige den går dykker lige foran. Lige en dipper dyb. Ja, det er guf. Dyb din dip i dyben. Men okay, hvad var det Pepper den? Hvordan er den god? Den er ikke særlig god. Skal skyde direkte på. Det er lidt ligesom en haglgevær. Er det det? Ja, det tror jeg. Så den er vanvittigt tæt på? Det ved jeg ikke. Den skader måske 20-35 stykker. Så den er ikke vanvittig. Han skamer mig. Men du kan da prøve. Altså, jeg ved det ikke. Jeg har ikke selv våben. Jeg tør ikke. Det er for vigtigt det her for mig. Det er jo ikke vigtigt. Det er kæmpe vigtigt. Og så kan jeg kunne godt risikere at være død. Okay, så vælger du at bruge rain i stedet. Det er sindssygt godt, Koma. Han er vanvittigt. Han er meget tæt på at dø. Fange helt vanvittigt. Altså, jeg har dobbelt så meget liv som dig nu, hvis jeg er syg. Men han har armor. Jeg har armor. Haha. Har du en roller? Nej, du har brugt den der. Men, Det klør imellem min balle. Jeg har ikke rigtig noget, jeg kan bruge, tror jeg. Hvorfor siger han sådan noget? Tunnel, men er du i røvhullet? Hvorfor kan jeg godt bare tunnel? Nej, ikke i røvhullet. Det kan du vist godt. Men du skal sigte lidt under, yes. Nej. Wow, fuck off. Jeg havde ellers moon. Jeg vil gerne lige have gået op på toppen, og så lige tårpe den. Skal jeg hoppe derned? Jeg hopper altså, godt. Nej, jeg kan ikke hoppe derned. Prøv at tage en teleport, så. Bare gå ind under items, og så tryk teleport. Jeg har ikke teleport, man. Ikke med dig, der har ting. Okay. Jeg har faktisk også teleport. Okay, sejt. Ja, jeg har kun 3 tilbage. Du har bare jeg har 3 også, man. Så fuck off. Men min er level 2. Det er du, jeg render lige med, du vinder, når jeg dør nu. Hvad gør en level 2 teleport? Jamen, Åh, slap nu af, det giver skade. Tilbage igen til Beduna. Ja, kom så. Ikke så. Nej, det giver slap nu af, slap nu af. Hvad siger han? Dø, Beduna! Dø, Beduna! Dø! Hvad siger han? Rolig. Jeg tror altså, Beduna har styr på det her. Beduna, hun er en del af landsholdet. Okay, det var ikke særlig godt, Beduna. Men jeg har lige placeret mig et sted, hvor jeg... Ja, det var rigtig dårligt. Har du en Dead Riser? Nej, sådan en har jeg aldrig set før. Wow. Hvad gør den der ringer? Jeg forstår det ikke. Du skal ramme cirka 2 cm fra. 1,5 til 2 cm fra. Det kan jeg ikke. Jo, du kan. Jeg tror på dig. Skyd lige op med lidt vinkel, og så god fart. Helt fuldt kan derover. Det er det, Kobe, hvad han er bedst til. Han er bedst til at ramme et par centimeter fra. Den er ramt, den der. Nej. Easy. Den rammer. Bang. Lige hver singer. han er pisse bange. Han er altså død. Han er altså død. Du må ikke skyde på mig.
Jeg gjorde mit bedste. Nej, den er ikke god, den der. What? Jamen altså, I ved det. Den er close. Kom så, the mission, du er en lille gøj. Jamen altså. Overskud går til nye mål. The mission, du vinder den her, gør du ikke? Hvorfor er det, du skal ydmyge med, Luna? Var det fordi, jeg sagde, du skulle dø lige før? Men det er fordi, du er død, ja. Nu skal du bare begraves. Halløj. Hvad? Det er også okay. Jeg vil jamen altså, der har du svaret på, hvorfor du døde så tidligt. Det er fordi, du bare står der, hvor jeg kan ramme. Og hvis I trykker tabulator, så kan I se, at Beduna har givet hele 248 i skade. Det gik vildt godt i starten, men så havde jeg lige pludselig og så døde du der. Ja! The mission! Du er en meget habil spiller. Jeg prøver lige at lytte til ham, da du han sagde, at vi skulle gå efter. Tja. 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 Jeg fik lige opgraderet min teleport. Jeg gik i level. Hvad fuck? Hvad sker der, når teleporten bliver upgradet? Jeg ved det ikke.